Hej, mit navn er Patrick, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg vil spille Jutlandia med Kim Larsen på trommer. Den kommer her. Det var Jutlandia på trommer med Kim Larsen. Hvis I kunne lide videoen, og det håber jeg kan, så smid et stort like. Husk at abonnere og tryk på den lille klokke nede under, så går I ikke glip af mine nye videoer. Ellers vil jeg bare sige tak, hvis I så med, og vi ses i min næste video. Hej hej!